Velkommen, kære lytter, til Sangfuglens Værksted. Dette er det første af en række programmer, der vil dykke ned i sangenes verden. Vi sidder i øjeblikket i en lille taglejlighed på Nørrebro, og herfra kommer vi til at møde en række sangskrivere, der vil fortælle om det håndværk, de arbejder med, og det miljø, de arbejder i. Håbet er, at vi kan komme nærmere et svar på spørgsmålet, hvad er den gode sang? Eller det endda endnu mere relevante spørgsmål, hvordan kan jeg skrive den? Men nu må vi se, hvor det bærer hen. Jeg hedder Esben Aagaard Nielsen, og velkommen til. Mange har hørt historierne om det legendariske sangskrivermiljø i Greenwich Village i 60'ernes New York. Et miljø, hvor sangere som Joan Baez og Bob Dylan trådte deres musikalske barnesko. De færreste tænker dog over, at vi de sidste mange år har haft et lignende miljø lige her i København. Og det er ikke mindst på grund af dagens første gæst, musiker, sangskriver, underviser og certificeret ildsjæl Benjamin Aggerbeck. Velkommen til. Tusind tak, Esben. Jeg må sige, Benjamin, jeg var meget glad for, at jeg kunne få lov til at have dig i studiet i dag, fordi jeg synes ligesom, du er den perfekte gæst til at starte den her serie af programmer. Så kan du ikke prøve at fortælle lidt om, hvem du er, og hvad du ligesom laver i det danske sangskrivermiljø? Jo, jeg kan i hvert fald utrolig godt lide din titel med certificeret ildsjæl, fordi det er jo faktisk korrekt. I 2012 fik jeg DMF Københavns ildsjælspris for det arbejde, jeg har lavet med sangskrivermiljøet i København. Og det har de sidste 10 år har jeg faktisk lavet sangskriverscener i København, som nu nævner Greenwich Village, er inspireret fra New York og Greenwich Village. En af de sangskriverscener, jeg oplevede selv første gang, jeg var derovre i 2002, var i Greenwich Village, en super fantastisk sted, der hedder Café Vivaldi. Og det, som virkelig var slående for mig, dengang jeg oplevede det første gang, det var, at jeg kom ind på den her sangskriver, open mic, og havde store forventninger. Sætter mig ind. Alle de her steder i New York har sådan lidt forskellige systemer, men i bund og grund, så går du op og trækker et nummer imellem 1 og 60, og så bliver du sangskriver nummer det nummer, du nu får. Og jeg kan huske, at blive nummer 18 eller sådan noget. Fint, jeg satte mig ned på caféen og lyttede til de 17 sangskriver før mig, og blev slået af, hvor utrolig lav niveauet var. Det var ekstremt lavt. Det var, folk kunne ikke stemme deres guitar, folk startede igen og igen, folk kunne nærmest ikke synge, altså. Og en gang imellem var der en anden, der lige dukkede op, som var dygtig. Men jeg lavede også mærke til en anden ting, og det var, at der var ingen mennesker, der var ingen, der lyttede. Altså dem, der ligesom, det publikum, der var, det var dem, der lige skulle spille før, og havde spillet, altså før den, der spillede, og den, der lige havde spillet. Så der sad måske, ja, 5 i publikum og lyttede, og ellers så gik folk igen. Og det slog mig så, at hvis vi skulle have en scene i København, som jeg synes, at vi i den grad manglede. Vi manglede en sangskriverscene. Der var coverbands overalt, jambands. Jeg kaldte det jamhelvede. 90'erne og i starten af 00'erne var et jamhelvede her i København. Du skulle lyde som Bon Jovi eller U2 eller et eller andet for at kunne få jobs. Det var forfærdeligt. Så jeg havde en mission om, at jeg ville prøve allerede dengang at åbne op for, at det var nemmere at skrive sin egen musik og komme ud med det. Men jeg kunne se fra New York, at det var i hvert fald ikke den her måde, men rent open mic, hvor du trækker et nummer og så gik ind og spillede. Fordi problemet med det var jo, at der var ikke noget publikum. Altså publikum gad ikke, og jeg kan godt forstå det. Altså det var jo 70% af det var jo dårligt, altså. Så derfor så tog jeg ideen med hjem til København, at jeg gerne ville finde nogle steder, som kunne huse mig og mine venner. I første omgang var det egentlig at huse mig selv og spille. Jeg var bare ud og blive bedre til mit håndværk, ud og spille mine sange.
Og en måde, man kunne gøre det på, det var også inspireret fra USA. Man kunne ligesom få et sted, hvor man ligesom spillede fast. Så fik man ikke så meget for det, man fik noget mad for det, og nogle kodapenge for det, men så bliver man bedre, ikke? Og bedre og bedre. Og der fik jeg nogle steder i København, hvor jeg fik lov til at spille fast, og kunne se, at nu var tiden klar til, at jeg trak nogle andre venner med, som sad i øvelokalerne, som sad hjemme i stuerne, og skrev, og aldrig kom ud med det. Og den måde, jeg så gjorde det på, det var, at jeg ville gerne have en åben del, således at der var noget spontanitet i miljøet, således at du kunne komme ind som helt grøn, lige have skrevet en sang fra gaden af, kom ind, spille den for et publikum, der lyttede. Men det var ikke sådan, at hele aftenen skulle bygges op omkring dem, fordi, altså, som sagt, niveauerne også i Danmark ville også bare være for svingende til, at vi havde noget publikum. Så derfor gjorde det, at jeg ligesom sagde, 2/3 skal være arrangeret, sangskrivnings, altså originalmusikaftener, og den sidste 1/3 skal være åben. Og når den sidste 1/3, det er måske en time på en aften, hvis halvdelen af den time ikke er så god, det er en halv time på en hel aften, hvor folk har fået masser af god musik, jamen så kan folk godt håndtere og støtte op om, at det er klart, at hvis du er helt grøn, og aldrig har spillet før på en scene, så er det jo ikke nødvendigvis en stjerne, vel? Derfor synes jeg, at det er den måde, vi har gjort det på, eller jeg har gjort det på, og som har spredt sig til alle mulige andre scener i København, det er en rigtig fin måde egentlig at bære dem, som er helt grønne og nye, frem på den rigtige måde, omfavnende, anerkendende måde, hvor man anerkender, at det at skrive og performe er super skrøbeligt og super nøgent, og det skal man virkelig anerkendes for, bare det at gå op og spille. Så det er den måde, at jeg har skabt nogle sangskriverscener i løbet af de sidste 10-11 år, som stadigvæk kører i dag, og som som sagt har spredt sig ud over København. Nu har vi, er det 8 eller 9 ugentlige sangskriverscener, vi har i København. Så vi billedet fra dengang i 90'erne og starten under, hvor jeg skrev, startede med at skrive musik og ville ud med det, til nu har jo København ændret sig ekstremt meget. Jamen, kan du ikke prøve at ligesom tage os igennem sådan en sangskriveraften der? Fra den starter, man kommer ind ad døren, måske nede på Café Blågårds apotek, og hvad oplever man så som det første, og hvordan kommer aften til at skride frem? Jamen, aften skrider frem på den måde, at man kommer ind, og jeg så som vært går op på scenen og spiller nogle sange til at starte med for at sætte rammen. Jeg spiller lidt mindre nu, end jeg gjorde for 5 år siden. Så har jeg 2 eller 3 hovednavne, og de hovednavne kan være solister eller bands. Den røde tråd er bare, at det er folks egne sange, egen musik. Og der er heller ikke, jeg er ikke genrebestemt på nogen måde, så hvis der kommer et band og gerne vil spille hip-hop-baseret sange, så er det bare, så længe der er ord og musik, og mine aftener afspejler sig så i, at når der så har været et par timer med arrangerede navne, så er der en åben scene til sidst. Og den her åben scene, den foregår sådan helt efter første mølleprincippet. Kom og prik mig på skulderen, kom på listen på den åbne scene, og den scene varierer med at vare enten fra en time til en time og til halvanden. Ish. Det er lidt forskelligt, men i hvert fald en times tid er det normale, og det vil sige, at jeg kan putte cirka 8 sangskriver op på scenen, spille 1 til 2 nummer hver, og jeg prøver så vidt som muligt at tilgodese nye sangskriver, altså sangskriver, der ikke har været der før. Så på den måde så kan jeg godt fifle lidt, men det jeg fifler kun for at få så mange og så mange nye som overhovedet muligt op på scenen, fordi at det er for mig at se, så er det essensen af aften. Det er den åbne scene, den som er den spontane del, som vi virkelig manglede i København. Fordi vi havde, dengang jeg startede med at skrive og spille der i starten af 00'erne,
Der var nogle scener forskellige steder, hvor der var originalmusik i højsædet. Blandt andet ude Rikke Lee Flensborg, hun havde en scene ude på Krudttønden, som var fantastisk. Og jeg kan huske, at jeg spillede der en aften, og der var fire sangskrivere, der spillede fire små sæt. Der var fuldt hus og super lydhørt publikum. Det var helt aldeles magisk. Og jeg spurgte hende bagefter, ej, hvor var det fedt. Hvornår kan jeg komme tilbage igen? Og så sagde hun, jamen, der går nok 2-3 år. 2-3 år? Ja, fordi vi har jo kun en gang om måneden. Jeg har jo kun 4 navne, og jeg prøver at få nye navne på hver gang. Og der var det virkelig, og det var der tilbage i 2002, hvor jeg kom hjem fra New York. Og jeg bare tænkte, altså det går ikke, at vi ikke har, at der ikke er plads til at komme ind fra gaden af og spille og blive og dygtiggøre sig. Det er jo sådan, at hvad sangskrivemiljøet mangler i dag, det er jo en uddannelse, kan man sige. Og det er også derfor, at der er masser af diskussioner. Jeg har masser af diskussioner med, nu sidder jeg jo også i Københavnerforbundet i DMF, omkring det der med, at vi er et miljø, som ikke tager så mange penge for at spille. Eller vi har mange af de her scener, hvor der ikke er så mange penge i det. Ikke? Og for mig at se, så er det eneste, der legitimerer de her aftener, og at der ikke er nogen penge i musikken eller i at spille. Fordi musik har jo en værdi. Jamen det er, vi har ikke nogen uddannelse. Det vil sige, vi har ikke et sted, en institution, hvor du kan, som konservatoriet, eller som MGK, eller hvor du kan gå hen og blive uddannet, altså få SU, for at få, og så ovenikøbet få nogle fantastiske lærere til at uddanne dig, til at dygtiggøre dig i dit håndværk. Det er kun dig selv, der kan det. Og selvfølgelig er der en lang vifte af tilbud af kurser fra alle mulige steder, men i bund og grund, for at du skal blive god, så skal du spille. Og det er klart, at så skal vi have nogle scener, hvor du kan komme op og spille 2-3 sange, når du ikke har mere end 2-3 sange. Og der er det også klart, at der er du ikke en tarif værd. Og det er noget, du skal uddanne dig til. Det er noget, du skal dygtiggøre dig til. Og derfor så er de her, det er også derfor, jeg siger, at det er essensen af aften. Det er der, hvor jeg synes, at det legitimerer mine aftener. Selvfølgelig legitimerer det også, at folk kan få lidt længere spot, og det kan være en trappestige på den der måde, at man ligesom kommer fra at have spillet nogle gange på den åbne scene, gjort det rigtig godt, vil gerne have lov til at spille et længere sæt end bare to sange i streg, så spille 5-6 sange i streg, og så er der plads til det, også på min onsdag og på scenen generelt. Ikke? Men det er vigtigt, at have den her scene, hvor du kan gå op og uddanne dig, altså på den måde dygtiggøre dig i dit håndværk. Fordi sangskrivning består jo af tre dele. Ikke? Det består af tekst, musik og performance. Ikke? Og der er det klart, at for at blive en dygtig sangskriver, så er du nødt til at performe. Og hvor gør du det? Jamen, det gør du ude blandt publikum. Selvfølgelig kan du også gøre det til, du kan også arrangere huskoncerter og andre ting, hvor der er et publikum. Men det er også vigtigt, at der er nogle scener, hvor du går ud og så spiller for folk, du ikke kender. Ikke? Men ved du hvad, så synes jeg, at vi skal høre, hvordan det lyder, når Benjamin Akkerbæk åbner sådan en åben mic-aften. ja. Så synes jeg, vi skal høre en sang. Super. Jamen, en sang, jeg ofte starter med i øjeblikket. Det er selvfølgelig noget af det nyeste. Sådan er det. Og så spiller man det til, man kan det i søvne. En sang, som jeg faktisk har skrevet sammen med en amerikansk sangskriver, Inne Lilly, i New York. Og hun har boet i Danmark en del år, var hun kæreste med en dansk guitarist og sangskriver. Og så hun kender danskere. Hun kender danskere rigtig godt, så hun ved selvfølgelig, hvad en dansk en tekst for en dansker kunne være. Altså et tema for en tekst, som en dansker går meget op i. Og det er selvfølgelig, ja, hvad er det? Det er vejret.
Så her kommer en sang om vejret. When you were here the last time, my dear, on the starlight or in clouds, I'd smile. With you by my side, there's no need to hide, for storms only last for a while. But my nights grew long, empty of song, you an ocean of heartache away. But your voice lingers on, can't put my finger on, why the sun is up but I feel gray. Now it looks like the rain is falling out of the clear blue sky. And I know the weather is crazy, I know the weather is crazy, I know the weather is crazy, cause so am I. Well, the sunsets are bland, the moon I can't stand, all the breezes have lost all their charm. So I look at the cloud and I wonder out loud, were they lovelier with you in my arms? But I can't feel a thing but for this aching in crowds, I still look for your face. But I lost all my will, can't get a thrill, alone in another's embrace. Now it looks like the rain is falling out of a clear blue sky. And I know the weather is crazy, I know the weather is crazy, I know the weather is crazy, cause so am I. Well, I lost all my tears in these raindrops, for now we're so far apart, and I can tell whether it's the weather, or just my heart. Ja, det var en sang af Benjamin Aggerbeck, og du lytter til Sangfuglens Værksted, hvor vi i dag, ja som sagt, har Benjamin Aggerbeck i studiet. Og Benjamin, jeg kunne godt tænke mig, at vi lige tog lidt tilbage i tiden, dengang du startede med at skrive sange. Kan du fortælle os lidt om, hvordan kom det overhovedet i stand, og hvordan begyndte du? Jamen, det er jo virkelig mange år tilbage. Og der er det, at jeg kan mærke, at alderen er begynder at presse på. Jeg tror, jeg skrev den første sang, da jeg var forelsket i en pige, en veninde, som 13-årig. 12-13-årig. Og jeg tror, at det kom så nok ud af en måde at udtrykke sig på igennem musik, som jo lå, havde ligget i mig. Det at synge havde altid ligget i mig. Og det at spille, og dengang spillede jeg mest klaver. Men det at spille og synge og som sige, performe for andre, det var ligesom en ramme, jeg kendte til. Så på den måde så følte jeg mig sådan set meget tryg i rammen omkring at synge noget for andre. Det er for Københavns Drengekor og så videre. Jeg er virkelig blevet opskolet fra starten af i musikken og i sangen. Så derfor så tror jeg, at det kom meget naturligt, sådan gik hånd i hånd med at gå fra det klassiske musik til at gå i overgang, og min stemme gik i overgang. Jeg sang, begyndte at synge Nirvana og Pearl Jam, og det var grunge-tiden, ikke? Og så må sige, og det lyttede jeg vildt meget til, og det spillede jeg faktisk også i nogle bands og sådan noget. Jeg var ikke særlig god til at synge Kurt Cobain, det må jeg indrømme. Jeg havde meget pæn stemme, og den kunne ikke blive Kurt Cobainsk, lige meget hvor meget jeg prøvede at gøre det med whisky og smøger. Men pointen er, at jeg fandt ud af, eller det var en meget naturlig forlængelse af at udtrykke mig, det var at begynde at skrive ord selv. Nogle forfærdelige tekster, men kan du huske nogle af de første tekster, du har skrevet? Ja, altså de ligger virkelig langt tilbage, ikke? Altså jeg kan huske, jeg kan huske, jeg havde ordet fucking world, ikke? This fucking world. Og der kan jeg huske min far, ja, prost, ikke? Altså han det synes han godt nok var
var overskridende. Og det kan jeg jo godt forstå i dag, når jeg hører, når jeg selv underviser sangskriver, som bruger ordet fuck, så er det et helt åbenlyst, meget meget farvet og meget farligt ord, eller hvad man siger, et meget tungt ord at bruge. Men det er også lige meget, pointen er egentlig bare, nej, jeg kan ikke rigtig huske det. Jeg kan bare huske, at det var en meget Beatles, John Lennon inspireret sang, jeg havde lavet. Og jeg kan huske, jeg vandt aldrig hendes hjerte, men hun tudbrølede, og på den måde rørte jeg hende, da jeg spillede den for hende. Og det gik så gik det sådan lidt hånd i hånd. I 7. og 8. klasse begyndte jeg at have nogle bands i skolen, hvor vi skrev selv. Altså, og det var ligesom... det var ligesom med det samme meget naturligt, at det var vores eget. Vi gad egentlig ikke, vi gik ikke op i at skrive eller spille andres musik. Altså, så fra starten af har jeg heldigvis allieret mig med andre, som gerne vil skabe, lave noget selv. Og så havde jeg så et band, som fungerede i hvert fald 2-3 år, som hvor vi næsten alle sammen stadigvæk spiller musik. Altså trommeslageren Rasmus Jusson, han spiller i folkeklubben, og Kasper Rasmussen, som er godt guitarist, spiller i Sabia nu, og har produceret alt muligt for Claus Hempler, og været guitarist for ham, og en super dygtig musiker. Og Frederik Teike spiller med i Mellemblond og sådan noget. Så vi alle sammen, vi var ligesom en gruppe, som alle sammen spiller musik stadigvæk og lever af det. Og det tror jeg var virkelig, virkelig fedt og fordrende for opbygningen af at skrive selv. Ikke? Fordi der skrev vi så en lang række sange, og det var os alle sammen, der skrev sådan set. Så på den måde, så har det sådan gået... Ja... Det har været sådan en naturlig forlængelse. Jeg havde også en bror, en storebror, der spillede meget dengang. De spillede også deres egen musik. Dengang i 90'erne hed det De Sidste Mohikanere, og så hed de senere Racing Ape, og spillede rock and roll. Altså. Så allerede sådan som 11-12 år fik jeg ligesom lov til at komme ind og på Stengade 30 igennem hashtogerne og høre min brormand spille rock, og så op til ham. Så man kan sige, det var meget naturlig forlængelse af det miljø og dem, jeg kom sådan ind i musikken sammen med. Men det tror jeg er utroligt heldigt, fordi jeg kan også se i dag, og det er også noget, som man skal sige, noget af det virke, jeg laver i dag, det er, at jeg rigtig gerne vil prøve at netop det der, vi snakker om med uddannelse, eller som jeg snakker om, med uddannelse, at det er mangel på uddannelse, der er inden for sangskrivermiljøet. Altså, at det er meget tilfældigt, om unge mennesker bliver, om de har en musiklærer, som går op i at skrive selv, som går op i at skrive tekster og musik og sådan noget, eller ikke gør, for der er jo ikke noget, der står ikke noget i nogle undervisningsplaner eller noget som helst, om at det skal være en del af undervisningen i musik, vel? Så det er meget tilfældigt, om man ligesom kommer ind i det miljø, hvor man skriver selv, og bliver, hvad skal man sige, udsat for nogen, der gerne vil have, at man trækker sin eget hjerteblod ud, eller ikke gør. Altså. Og det vil jeg gerne prøve at ændre, sådan at ikke nødvendigvis, at det som skal stå i nogen undervisningslove, eller noget som helst, men bare er en helt almindelig, tilgængelig ting for alle unge, der godt kan lide at spille musik, at der er en mulighed for at komme et sted hen, hvor man kan blive guidet og i at skrive. Ikke? Men kan du så ikke fortælle, fordi du fortalte tidligere om, at du i starten af 00'erne tog på den her tur til New York, og det virker lidt som om det har været et stort skridt for dig på en måde. Kan du ikke fortælle lidt om nogle af de tanker, der gik bagud for den tur, og hvad det ligesom handlede om for dig? Altså, jeg tog på den tur for at udforske New York og scenen derovre.
Jeg tog faktisk også derover, fordi jeg studerede historie på det andet tidspunkt, og skulle skrive bachelorprojekt. Blandt andet ved at bruge en intens måned op hos min morbror, som er professor på Harvard. Jeg tænkte, det måtte være den perfekte ramme til at skrive det her bachelorprojekt. Og det var det i princippet også, hvis det var, at jeg skulle gå den akademiske vej. Men det skulle jeg ikke. Og det var klart, at min tur derovre blev fyldt op af musik. Min gode ven og bassist i mit band, Martin Krog, var ligesom min rejsekompagnon. Og han tog mig med ud på en superspændende rejse i det avantgarde jazzmiljø i New York. Og det var en fed rejse, faktisk en fed kombination af det at skrive sin egen musik og være indadskuende, kigge på sin historie og sin kærlighed og sin hjerte, sit eget hjerteblod, og så udtrykt igennem traditionelle sangskriver værktøjer som en guitar og sang. Og så kigge på avantgarde-miljøet, som jo, hvor alt blev skabt i nuet, og alt blev fanget, hvis du var lyttende og var til stede. Men alt forsvandt også med det samme igen. Og det synes jeg var en fantastisk øjenåbner i forhold til den tredje del af sangskrivningen, som hedder performance. Altså den der, at når du står og performer det, du har skrevet, så skaber du en ekstra dimension til den sang, du præsenterer. Og det skal man være mega meget bevidst om. Og det bliver man meget bevidst om, når man ser, hvornår det fungerer fedt for improjazzerne, hvornår du bliver draget med. Altså, hvornår de fanger dig, og de fanger hinanden, og hvornår de ikke gør. Ikke fordi jeg har nogen opskrift på det, men jeg oplevede bare og lærte meget omkring, hvor vigtigt at nuet er i forhold til sangskrivning. Og der tror jeg også ligesom tog med derover fra, at ens egen musik bliver fortolket hver gang, at man spiller det. Altså selvom at sangen og historien eller hvad det nu end er, du har skrevet en sang omkring, så har den en nuet som kontekst, og derfor er det en fortolkning, og det er vigtigt at have det med. Mm-hmm. Så jeg vil sige, tankerne forud for New York, ja, det var lidt en øjenåbner omkring, at jeg prøvede at holde det åbent for mig selv, om var det musikken, eller var det univejen, at jeg skulle gå. Og der var det helt åbenlyst, da jeg kom hjem fra New York efter de 3 måneder, at det var musikken. Altså, der var slet ikke nogen tvivl. Og hvordan sådan går man så, eller hvordan vælger man, tager man ligesom det skridt, ikke? Altså, fordi det er jo et stort skridt at gå fra en almindelig sti, som ligesom går fra, at man går i skole, og så går man på universitetet eller på gør noget andet, ikke? Og så går man ud og får et arbejde, som man er blevet kvalificeret til. Ja, præcis. Hvordan tager man det skridt og siger, jamen jeg er faktisk selvkvalificeret, jeg kan gå ud og være sangskriver? Ja. Og det er jo også noget, som jeg vil sige, at jeg har brugt rigtig mange år, altså nærmest siden 2002 til nu, på at ligesom få skabt den vej. Ikke? Altså, nu har jeg jo så nok levet af at spille musik og være arrangør og underviser osv. I løbet af de sidste 6 år nu. Men hvordan kvalificerer man sig? Hvordan uddanner man sig? Jamen, jeg har nogle gode bud på, i hvert fald nogle målsætninger, man skal sætte sig selv, som handler om, at man ligesom anerkender, at man er grøn, ikke? Og man har en, hvad skal man sige, at man skal dygtiggøre sig. Og hvordan dygtiggør man sig? Jamen, det gør man ved at spille vildt meget. Ved at øve sig, ved at spille,
Og jeg vil sige, at min eget tilfælde anerkendte jeg ret meget fra starten af. Og det fra starten af, det handler om selv fra dengang, altså fra jeg var 13-14 år og begyndte at spille musik. Ikke? Altså, jeg kom fra en verden, en klassisk verden, hvor vi øvede os helt absurd meget. Og det gjorde også, at vi var mega tjekket. Men det gjorde også, at jeg ikke gad at øve mig. Altså, der var noget i mig, der er ligesom sådan antipati over for øvning, fordi at jeg bare i hele min barndom havde øvet mig, og så spillet, eller så sunget i koret, ikke? Så derfor måtte jeg sådan ligesom sige, okay, men altså, den måde, jeg bliver god på, det er, jeg bliver nødt til at ud og spille. Altså, det er simpelthen også den måde, jeg bliver bedre på. For jeg sætter mig ikke, når jeg så er hjemme, så kan det godt være, at jeg sætter mig ned og nørkler med en tekst og en sang og sådan noget. Men jeg øver mig ikke. Jeg sætter mig ikke ned og spiller 3 timer eller sådan noget for at blive god til at spille guitar. Det gør jeg ikke, og jeg går heller ikke ned i øvelokalet og gør det. Jeg går ud og gør det. Ikke? Og derfor så satte jeg mig selv de mål, der var, at jeg skulle dygtiggøre mig. Og så det betød, at jeg skulle ud og spille rigtig meget. Så det første år, der satte jeg mig et mål. Og det var med 2004 eller sådan noget, hvor jeg satte mig imod at sige, i år skal jeg spille 40 koncerter, og jeg skal minimum sætte mig ned og skrive 3 gange om ugen. Det kan skifte lidt, hvilke dage der ligesom passer. Jeg var jo også lydfattig, som man jo er i den alder. Så jeg var ligesom, jeg havde mistet min SU, fordi jeg var kommet bagud på uni og så videre. Så jeg måtte jo arbejde rigtig meget for at tjene penge til at, og så videre og så videre. Så det var jo ikke, fordi jeg bare kunne ligesom rive dagene ud og bare, hvor de var helt blanke, vel. Så jeg var nødt til at ligesom passe det ind. Men nogle mål var ligesom sat hak hver uge og hver måned og hvert år omkring, hvad har jeg nået? Sæt nogle mål, sæt baren højt. Se, om man når den. Måske kommer man endda over i forhold til netop at komme ud og spille, i forhold til at skrive og skrive sang. Og så derfor, det er vigtigt, at man sætter sig nogle mål. Og det er vigtigt, at de mål har en retning af at kunne vokse, og man vokser med dem. Og så også, at det er vigtigt, at de har den funktion, at de er, hvad skal man sige, karriereopbyggende. Og det vil sige, at en ting er, at man skal dygtiggøre sig til til sit instrument og til sin sangskrivning og til sit samspil og måske også sin vokal og så videre. Men en anden ting er, at man skal også dygtiggøre sig i forhold til book jobs. Sæt sig ned og prøve at gøre det og være seriøs omkring det. Og så også, at man iværksætter, altså at man forstår, at man er nødt til at være lidt af en iværksætter, når man skal lave en karriere som sangskriver. Og at det er hårdt arbejde, og man går ud og gør det. Og jeg mener, de gamle historier, som selv forbundet også snakker om, det er jo sådan noget med, jamen, så Sebastian, og så sad de inde og spillede i sådan en sangskrivercirkel inde på et eller andet sted, legendarisk sted i København, og så var så så fik de bedste af dem så at vide, at du kan komme her og spille 3 gange om ugen for 200 kroner. Altså, og så, du ved, jamen det er jo sådan, at man gør det. Og det er sådan, det altid har været, og det er sådan, det altid kommer til at være. Og at man ligesom, hvis man gerne vil være sangskriver, så skal man ligesom sætte sig ned og anerkende, at det er det er hårdt arbejde på mange planer, og man skal sætte sig ned og have en plan om det. Og jeg vil i hvert fald gerne være med til, og netop uddanne folk i at lave de her planer selv. Ikke? Og det er jo sådan noget, som jeg så netop arbejder i forbundsregi og i det hele taget i mit eget sådan miljø, omkring at have fokus på, det er, vi skal være os, der er fyrtårne, eller hvad man skal kalde ildsjæle inden for sangskrivmiljøet. Vi skal også være dem, der lyser en vej for folk, som gerne vil den her vej. Og det prøver jeg virkelig at være. Det handler vel også om, at man skal indse, at når man sætter sig op på en scene, så har man også et ansvar. Altså som, det er ikke en gratis omgang at stille sig op og tage folks opmærksomhed. Der, på en måde har du vel også et, som musiker et ansvar, ligesom et hvert andet job, hvor du har et ansvar for, at din funktion bliver udfyldt ordentligt. Helt sikkert. Og det er jo netop det der med anerkendelsen af, at man skal dygtiggøre sig, og at man bare fordi, at man siger, at man spiller musik,
så er man ikke nødvendigvis musiker, vel? Altså, og så er man ikke nødvendigvis lyttet eller pengene værd, vel? Det er noget, man dygtiggør sig for. Og det er jo rigtigt, hvad du siger. Og det er også det, som jeg prøver netop at sige. Det er sådan alvoren i, at hvis man gerne vil være musiker, så skal man også netop tage det ansvar, der følger med. Netop både til at tage folks, eller bede om folks opmærksomhed. Det er klart, at så skal man jo også have noget at give. Og det skal have en kvalitet. Og det vil sige, og det synes jeg, man så kan sige, at det er jo derfor, jeg laver de scener, som jeg gør, det er, at det er for, at folk kan dygtiggøre sig i det. Ikke? Altså det at have noget at give, og være dygtig til sit håndværk, og så netop opleve, hvordan det er, hvad der skal til for at få folks opmærksomhed. Og det tager lang tid, og det slutter aldrig. Jeg synes, vi skal høre en sang mere, så vi kan komme i godt humør. Ja. Det. Efter denne tunge snak. Efter den her tunge, alvorlige snak. I'm awake and I'm here with you. You so close to me. I can hear your heartbeat beat. You're so close to me. One, two, three, four. You're the one that I adore. 5, 6, 7, 8. Oh, I love to count your heartbeat. Oh, I love your bumpy roads. Please show me tonight. You are so rock and roll, and you crush me in the morning light. One, two, three, four. You're the one that I adore. 5, 6, 7, 8. Oh, I love to count your heartbeat. Oh, yes, you do. What a perfect view. I'm happy on your passenger seat. Yes, you give me more than I need. One, two, three, four. You're the one that I adore. 5, 6, 7, 8. You make my heart beat. My heart beat. Du lytter til Sangfuglens Værksted, og det var en sang af Benjamin Aggerbeck, som vi har i studiet i dag, til at fortælle os lidt om det københavnske sangskrivermiljø og hans eget virke med at skrive sange. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, Benjamin, når du sidder og arbejder med en sang,
Har du så nogle kriterier for, hvad du ligesom synes, der skal være til stede, for at du ligesom vil gå videre med den? Fordi man skriver jo mange sange, som sangskriver, men der må ligesom være nogle ting, der gør, at det her er... Den her er ligesom værd at gå videre med, og den her er ligesom... Det kan vi smide ud af vinduet. Ja, og jeg vil sige, at lige, det er jo et rigtig super godt spørgsmål, ikke? Og det er meget relevant. Og jeg vil sige, det kommer... Altså, når man siger det, så kan man tage... Når jeg for eksempel siger, hvad det er, jeg gør, ikke? Så skal man tage det med et gran salt, fordi jeg vil sige, at det kommer også meget an på, hvor du er i din sangskrivning. Altså, forstået på den måde, at jeg synes, at hvis du er i de første måske 5-7 år af din sangskrivningsperiode, altså der du startede med at skrive din første sang, så synes jeg langt hen ad vejen, at man skal forfølge alle idéer. Og man skal prøve at færdiggøre dem. Og så kan man, og så efterfølgende, kan man så putte nogen i skrivebordsskuffen, altså, og nogen kan man kassere helt. Og nogen spiller man og kasserer efter en periode, hvor man kan mærke, at det var nogle sange, som måske havde en vigtig terapeutisk relevans for dig selv, og når du har spillet den i periode, og du så var kommet hen over den sorg, et eller andet sorg, det kan være mange forskellige slags sorg, det er ofte det, som man så siger, der så hører den sang, eller den pose sange til den periode, eller til den konkrete ting, og så forsvinder de ligesom derud af, altså senere, så bevæger man sig væk. Men jeg synes, det er vigtigt, at man hvad skal man sige, igen anerkender noget med, du skal have en del erfaring for at finde ud af at skille de gode idéer fra de dårlige idéer. Og der er det vigtigt, at man netop til at starte med forfølger alle idéerne. Fordi der handler det egentlig mest om, at man finder ud af at få håndværket, det at binde noget lyrik sammen med en melodi sammen med noget musik og så at færdiggøre det og ligesom gøre det til en helhed. Det er det, som man siger, de første mange år synes jeg handler om, at man skal få en erfaring med. Fordi i dag for mig, jamen så går hele processen meget hånd i hånd, ret hurtigt kan jeg mærke, at der er en idé, der er stærk nok til at fastholde mit fokus til at færdiggøre den. Og så færdiggør jeg sangen i et stræk, i et hug, kan man sige. Ikke at jeg så i løbet af, af meget lang tid og nogle gange år kan have smårettelser, kan have ting jeg lige justerer ud, eller et vers, som jeg siger, ej, det er et vers, som egentlig er en ommåde, altså det siger lidt det samme som det vers, og egentlig, det behøver jeg ikke, altså, og laver om på det hen ad vejen, altså, så man kan sige, at sangen former sig og bliver slippet til hen over tid, men selve skelettet, selve det, selve rammen, selve, hvad skal man sige, ja, selve dens eksistens, dens lille lysende sjæl, den bliver skabt i et hug. Og jeg kan forholdsvis hurtigt mærke, om det er en idé, der skal gøres til en. Jeg har siddet og regnet lidt på det, og jeg tror, du må igennem din tid på de københavnske sangskriverscener har stået for i hvert fald over 1000 open mic nights. Og jeg tænker, med den enorme mængde af optrædener, du har set, og også selv været en del af, har du så en idé om i dag, hvad er det, der ligesom gør stærkest indtryk på dig, når du står og oplever en optræden? Hvad har gennem tiden gjort stærkest indtryk, og hvad er det ligesom, der sætter sig fast ved en optræden eller en sang, som du kan sige, det her var en oplevelse i forhold til noget andet? Der har jo været rigtig mange, og jeg vil sige, der er næsten
ved hver enkelt aften er der et moment, der gør indtryk på mig. Og jeg har aldrig rigtig prøvet at sætte ord på det, hvad det er for et element. Men det element kan være lige fra at jeg værdsætter helt vildt meget. For eksempel, jeg værdsætter meget sangere, som for eksempel rammer, eller har en klang, som de har man kan høre, at de har kælet fra. Den klang kan så være alt muligt. Altså, det bør ikke være sådan, at en der synger vildt flot eller sådan noget. Men en, der ligesom har sat sig ned og sagt, det her, det er min lyd. Den her går jeg helt ind i og sådan virkelig former og gør til mig, ikke? Så jeg vil sige, det er noget, der sådan, som gør indtryk på mig, det er, når jeg kan høre, at en kunstners klang og kant skinner igennem, og at de står inden for det og vil det, og det kan man mærke med det samme. Og så er der selvfølgelig en lang række helt unge, pur unge sangskriver, hvor man kan høre, og jeg kan måske høre, hvad deres kant og klang er, men de er ikke helt selv fundet ud af det nu. Og det er jo også virkelig spændende. Det kan også gøre stort indtryk. Men jeg vil sige, altså, talent, ikke? Det kræver også ligesom tre ting i min verden, ikke? Det kræver, at man har fra naturens hånd noget musikalitet. Men det er slet ikke nok i sig selv. Du skal også have et arbejdsgen, og så skal du have en nysgerrighed. Og det er de tre ting, når man kan mærke, at de tre ting smelter sammen hos en kunstner. Det gør vildt meget indtryk hos mig. Så vil jeg gerne skifte lidt spor, fordi at jeg har tænkt, at vi i de her programmer skal have et lille indslag, som jeg har valgt at kalde Sangfuglens Udvalgte. Og før vi går i gang, så vil jeg spørge dig, Benjamin, hvordan har du det med gamle sange? Altså, jeg har det jo rigtig godt med gamle sange. Men jeg har nok, når du siger gamle sange, så tænker jeg, at det er gamle højskolesangbogssange, altså gamle viser, eller er det... Men det er fordi, at jeg har en for nylig erhvervet mig en fantastisk, synes jeg selv, sangskat. Den her lystige viser fra 1 til 14, tror jeg, den hedder. Ja. Og det er simpelthen en vidunderlig skat af sange, som for mestendels er glemt i dag. Mange af de her kender jeg ikke melodien på, og jeg har ikke kunne finde melodien selv. Og det jeg ligesom havde forestillet mig, det var, at jeg i hvert eneste program ville tage en sang fra denne skat frem, og så ville jeg læse den op, og så kan vi jo lige snakke om den. Hvordan er det her er anderledes fra musik, vi hører i dag? Ja. Og den sang, jeg har tænkt, at vi skulle tage fat i dag, den hedder Solkarusellen, og den er skrevet af vores allesammens Harald Bergstedt, som de færreste nok kender navnet på, men han er jo kendt for folkekære sange, som Jeg ved en lærkerede, Solen er så rød, mor, og andre vidunderlige sange. Her er en vise fra 1927, som hedder Solkarusellen. Den går sådan her. I herrer og damer, slå sorgen ihjel. Lad vær som har vid dog betænke en smule, at denne vor jord er en stor karusel, der svinger om solens ilende kugle. Kald det letfærdigt, bliv sur eller mild. Herom går vor fart om den himmelske ild, gennem susende årtier, ringtur på ringtur, fra sommer til vinter i flyvende svingtur. I opgang, i nedgang, med spot som med spe, gennem tøschap og roser og løvfald og sne.
Ja, solen den svinger os år efter år, mens krigene raser og blodstrømmen pøler. Ovlerne bruser, kanonværket går, domkirker styrter og køerne brøler. Profeter opstiger i vogne og træer og maner, at døden og dommen er nær. Men solen den smiler i krudt og salpeter, og jorderi ruller med køer og profeter, kanoner og bibler og kringler og te, gennem tøsjap og roser og løvfald og sne. Og alt som vi svinger os, stilner vi til, badet i solildens tærende stråle. Et knapt 100 omgange rundt om dens ild er alt, hvad vort jordiske hylster kan tåle. En bliver rynket, en anden betændt, en bliver branket, og en bliver brændt. Til tænderne løsnes, og lokkerne falder, og hovederne rokker, og tungerne laller. Og den, der var brysk, bliver medgørlig at se, gennem tøsjap og roser og løvfald og sne. Jeg synes, det er en flot tekst, og den, der er ligesom et eller andet med, at dengang i mellem 20'erne og 30'erne, der skrev man de her viser, som havde en masse sjove ordspil selvfølgelig, men som også var meget sådan samfundskritiske selvfølgelig, men også bare meget universelle. Mm. Hvad tror du, der er blevet af den visetradition? Hvorfor skal det være anderledes i dag? Det er jo et super fint spørgsmål også. Altså, jeg tror, at vi er blevet på mange måder afpolitiseret igennem ret mange årtier med den musik, vi har ladet os inspirere af. Men man kan ligesom sige, nedenunder det som er det øverste og mest synlige lag af musik, så findes de politiske sangere og sangskrivere stadigvæk. Og hele tiden været der, og hele tiden skrevet sange. Og man kan sige, nede i det lag, som jeg befinder mig i, som er jo meget netop på sin vis det der gadeplans lag, jamen der hører jeg jo netop en bred vifte af sangskrivere. Ikke? Og det er klart, at der ikke... altså lige præcis sådan den her 20'er, PH, Harald, de her meget netop politiske og universelle og sådan eksistentielle tekster, finder man ikke på samme måde, nej. De er, men alligevel så oplever jeg dem, kan man sige. Jeg er heldig, altså så jeg oplever dem, så ja, man skal gøre en indsats for måske at finde de her, altså de politiske universelle sange, men de er der i miljøet. Jeg havde en tanke om, at vi hver gang vi har et program, kunne tage fat i en sang, og som jeg sagde, så vil det ofte være de sange hentet fra de her lystige viser, men hvis nogen af de lyttere, der lytter med derude, kunne tænke sig at vise os, hvad de har lavet, så kan de uploade en sang, en video eller andet på vores Facebook, der bare hedder Sangfuglens Værksted på Facebook. Og så kan det være, at vi tager jeres sang under kærlig behandling næste gang. Med de ord, så vil jeg afslutte programmet og... lad Benjamin lægge an til en sidste sang. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I lyttede med. Tak for i dag. Ensomheden er kommet, den banker aldrig på, den vader bare lige ind, når du skal til at gå. Jeg kysser dig i gangen, mens ensomheden lærer og griner triumferende. Ham ser du aldrig mere. Hvis bølgerne går højt, så tager vi en sving om. Den visker mig, kan du regne med? Jeg vinker lidt for længe. Du er jo taget afsted, men jeg har sådan håbet på,
Du tog ensomheden med, men nu er døren lukket, og vi står her tilbage. Vi taler lidt om løst og fast og gode gamle dage. Hvis bølgerne går højt, så tager vi en sving om. Den visker mig, kan du regne med? Og når det så bliver aften, så beder jeg den tage hjem. Men den bliver bare hængende og tager madrassen frem. Den ligger sig i stuen som en meget artig dreng. Men når jeg vågner op i nat, så fylder den hele min seng. Hvis bølgerne går højt, så tager vi os en rom. Den visker mig, kan du regne med? Når bølgerne går højt, så tager vi en sving om. Den visker mig, kan du regne med?